planet is a-changing. Gotta do our part, spreading the news with the tunes and the art. It's a wildlife. Hvad er det for en forfærdelig stank? Du mener den der total herlige duft? Nej, den er da helt vildt ulækker. Skønno! Klam. Total lækker! Lulu, vil du afgøre den her? Beklager, jeg har en gammel næbskade. Jeg kan ikke lugte noget. Ingenting? Next. Har du lige så godt duft af roser? Klammo! Lad os finde ud af, hvad det er for en stank. Altså den, der ikke kommer fra jer. Der skal mere kraft på 3. mellemstation, og få de kabler ryddet af vejen, for at nogen bliver svitset, Buster. Jeg tror sørme, vi har fundet kilden til lugten. Jeps, helt sikkert. Hvad er det for en gakket dims, Maxine? Hørte du, hvad hun sagde, Buster? Lulu kaldte dette prægtige stykke apparatur for gakket. Det er næppe nogen rammende kritik af sådan et kompliceret og revolutionerende teknologisk landvinding som den her. I mine ord, Buster. Den her gakkede dims er som intet mindre end min mest mirakuløst geniale opfindelse til dato. Jeg er stolt af at kunne præsentere mit hyperturbo nedbrydningsaccelerationskammer. Eller sagt populært, det er et top-tunet drivhus, der får mad til at rådne hurtigt. Rigtig hurtigt. Så slipper vi nemlig for at lade al den friske, nyhøstede mad gå til spilde på markedet. I stedet forvandler vi det hele til super lækker snask. Den kører 100% på solenergi. Så vores drivhus bidrager slet ikke til drivhuseffekten ved at bruge fossile brændstoffer. Det der er kanonsejt. Hvad er en drivhuseffekt? Drivhuseffekten er det, der er skyld i den globale opvarmning. Det er det, vores klimafilm handler om. Og det var faktisk sådan, jeg fik idéen til den frække lille basse her. Det er ikke for at være en lyseslukker, men min far bliver nok en lille smule knotten, hvis I lader al den mad rådne, som skulle have været på markedet. Det er sandt. Jeg havde helt glemt, at kyllingeknægten der faktisk er Gorman Petters søn. Skal jeg så tage mig af ham? Rolig, Buster. Hvad med, at vi ser vores film, så vi kan glemme... Jeg mener, få os en rigtig god snak. Som alle små grise ved, er klimaet et system, der består af alt vejr over hele planeten. Hele muligheden drives af den ultraviolette energi, der stråler ned på jorden fra solen. En tredjedel af solens energi praller af på den ydre atmosfære og sendes ud i rummet igen. De 2 andre tredjedele bliver absorberet af land, vand, is og en smule af atmosfæren selv. Men hvis det hele blev på jorden, ville planeten bare blive varmere og varmere, og vi ville ende som bacon. For at jorden kan holde en konstant temperatur, må den udstråle den samme mængde energi, som den modtager. Det vil sige, at planeten sender en masse varme tilbage ud i rummet. Men der er noget af varmen, der bliver optaget af gasserne i atmosfæren og sendt tilbage ned på jorden. Det er det, man kalder for drivhuseffekten. Det er fordi gasserne fungerer som glasvægge i et drivhus. De holder på en del af varmen. Den største drivhusgas er helt almindelig vanddamp. Og så er der CO2 eller kultveilte. Hvis vi ikke havde drivhuseffekten, ville al varmen stråle ud i rummet. Og så ville jorden være 33 grader koldere end den er nu. Det vil sige under frysepunktet. Der ville ikke være meget, der kunne leve i den kugle. Men menneskene har lavet kuk i den naturlige drivhuseffekt. Siden den industrielle revolution har menneskene nemlig udledt enorme mængder af CO2 i atmosfæren. De har gjort et stort indhug på verdens skove og afbrændt fossile brændstoffer som kul, olie og naturgas for at skaffe energi. Al den CO2 i atmosfæren forstærker drivhuseffekten. Der er mere varme, der sendes tilbage ned på jorden, og dermed bliver den varmere. Den globale opvarmning har allerede skabt en masse problemer. For eksempel smeltet polaris, mere tørke, flere oversvømmelser og stærkere uvejr. Det er derfor, vi er nødt til at passe på skovene og holde op med at afbrænde på så mange fossile brændstoffer. Ja, det var så vores film. Prøv lige at tryne den. Maxine, den er et vidunder. Er den? Jamen, ja, selvfølgelig er den det. Men kan du lide den? Det kan du bande på. Det er en kompostmaskine. Vi kan forvandle alle vores madrester og biologiske affald til kompost og gøde vores marker med det. Og så kører den på solenergi. Jeg har et helt vognlæs rødne æbler, der ellers bare skulle have ligget og fyldt op. Men nu er det løst. Men alle de dejlige rødne æbler, nu bliver det jo bare til mul. Ja, nemlig. Det er skønt. Du er et geni, Maxine. Et vaskeægte geni. Ja, Buster, gamle dreng. Så er det tilbage til tegnebrættet. Han kaldte dig da et geni. Du har ret. Det var nemlig lige det, han gjorde. Klik ind på animtube.com og lav din egen tegnefilm om klimaet. Er du mellem 8 og 12, kan du være med i vores konkurrence, der kører indtil 1. december. Vores favoritter vil blive vist på TV2 i Morgenbavian om lørdagen og om søndagen.